bare have det rart. Ja, god aften, hjertelig velkommen blandt venner, to såvel som firbindede her i studie 12 i Aarhus, til en af de efterhånden meget få quizzer, hvor man hverken kan vinde millioner eller drømmerejser, men hvor man kan have det forhåbentlig lidt rart og lidt hyggeligt i en halv times tid. Og det prøver vi så på ved at præsentere den første, I skal møde i aften, den blå holdanfører, der ligger der, Sally. Labrador Retriever, 7 år gammel og fra Lystrup ved Aarhus, hvorfra hun så meget passende har medbragt sine mennesker, og det er familien Bertelsen, Kai på fløjen, som er pædagog, og hans kone Gitte, der har børn i familiepleje, for Gitte er nemlig også pædagog, og så er det en af dem, der er i familiepleje af naturlige årsager, og det er deres søn Daniel på 7 år. Og herover en anden repræsentant for retrieverne, det er Boss, flot golden retriever, 4 år gammel og sønderjyde, for han er nemlig bosiddende i Kliplev ved Åbenrå, sammen med Ole, der er automekaniker, og i midten Janette, husmor og hundemor i høj grad, for der er 4 hunde derhjemme, samme slags. Og så er det Janettes lillebror, Troels, på 12 år. Og I lever jo et rigtigt familiehundeliv. Jeg antydede, at I havde 4 hunde derhjemme. Og han er lige, men for et stykke tid siden blevet far. Ja, for et års tid siden. Nå, men alligevel. Men forhåbentlig far om 2 måneder igen. Igen? Han kan slet ikke holde op igen. Nej, ja. Han kan lide det. Hvor mange valpe blev det til ved første forsøg? Det blev 8 valpe. Eller det var måske ikke første forsøg? Jo, det var det. Men det så ikke sådan ud. Okay. Når man nu har far og mor, altså hundefar og mor derhjemme sammen med valpe, er der så en speciel situation, der opstår imellem de to, han og hun? Nej, sådan set ikke, bortset fra, at han aldeles ikke bryder sig om de små valpe, når de endelig kommer. Lige med, at altså, det er jo sjovt nok at lave dem, jo. Men han er alligevel en dårlig far, når det kommer til. Ja, det er han faktisk. Okay. De to retriever er jo forskellige af ydre, men det er de vel egentlig også af indre. Hvordan vil I karakterisere forskellen på dem? Jeg synes ikke, det er specielt meget, men det er som om, at golden retriever, den er lidt mere rolig. Det siger du? Ja, lidt mere roligt. Så går vi over til den urolige Labrador og spørger familien, hvad er jeres mening om det samme spørgsmål? Hvor er temperamentsforskellen på de to? Det ligger, det tror jeg meget rigtigt, at det er forskel på for deres sind i forhold til ro. Ja, vi har sådan en fornemmelse af, at retrieverne, eller golden retrieverne er mere reserveret. Nå. Hvor Labradoren, den elsker alle mennesker. Sally ser i hvert fald ikke særlig urolig. Men hun er ikke særlig, hun er meget rolig. Ja. Og så er hun nødebrun, det er jo ikke normalt. Altså, man plejer at se dem gule og sorte, ikke? Jo, det plejer du, men de findes, du ser dem af til. Det er svært at få den brune farve frem. Nå, så I har arbejdet hårdt på det? Ja, vi har opgivet på forhånd. Og så kan I jo, at Sally, hun kan jo også det med valpen, ikke? Hun er jo blevet mor, hun kan jo også det med valpen. 21 gange, ja. Hvor meget? 21 valpe har hun fået. Ja, det kan man jo ikke se på hende. Ikke på én gang. Men det er flot klaret, det må jeg sige. Og så kan hun også bruge næsen ved det. Ja, det kan hun også. Daniel, han tabte et brilleglas i en brændestak en gang for et par år siden. Og der var 2 store mænd og mange voksne, der havde let efter det her brilleglas og flyttet brændestakken. Siger du 2 store mænd og mange voksne, ja. Sagde det? Jeg var en af de store mænd. Men de opgav i hvert fald, og så er der en, der siger, prøv at hente Sally, og det prøvede jeg så at gøre. Og jeg viser hende brillerne og siger, søg så Sally. Og hun hopper om på den anden side af brillestakken og stikker næsen i jorden. Men jeg tænkte, det er hun dum, den hund. Jeg prøvede det en gang mere. Og hun gjorde nøjagtigt det samme igen. Så siger Carlsen ved hjem, prøv lige at kigge der, hvor hun stikker næsen ned. Og der lå brilleglasset. Ja. Det dur. Og I andre kunne ikke se brilleglasset. Nej. Godt. I hvert fald, her ligger 2 venlige, rolige, men også meget selvbevidste retriever. Og deres meget konkurrencive familier. Og til jer alle 8 vil vi sige, velkommen.
Ja tak, og efter denne bjeffende velkomst, så skulle vi være klar til at stille om til labyrinten. Jeg er bange for, at vi har lidt knas med forbindelsen, synes jeg. Jamen, det er der en naturlig forklaring på, Poul. Det her min kollega her ved siden af, som ikke har nået at få aftensmad. Men så snart han har fået tykket af munden, ja, så skulle vi have elimineret alle atmosfæriske forstyrrelser. Jamen, jeg imødekommer jo bare, hvor mange unge seere, som jo altid ser fjernsyn til akkompagnement af chipsknasen og cola-guolen. Det ved Daniel her og hans jævnaldrende alt om. De føler sig simpelthen trygge ved den lyd. Ja, det kan man sige. Og så får vi salg ind. Find Sally, som her kommer ind på et sidespor. Det var ikke den vej. Det er også en uhyggelig lyd. Jeg kan godt forstå, at Sally farer sammen. Og så er der serveret. Nå, jeg sagde, at det var populært, du. Du kan Sally og jeg tage en duet for knasen og smasken. Han vil love for, at Sally her er hundens ulten, hva'? Ja. Den hund der, den kunne da vist godt aspirere til at være med i det der. Vis mig din mageskål. Ja, nu skal der ikke æse sentøj også nu. Ja, man kan sige, at det næsten er synd, at Sally ikke får point for tømning af madskål på tid. Og så kommer hun ud, og skal vel have noget at spise. Ej, det synes jeg var meget. Ja. Og så er det dommerens tur, der kan gives op jamen, til 5 point. Jeg synes, Sally skal have, selvom det var lang tid der med at spise, så synes jeg, Sally skal have 4 point. Ja, det er fint. 1, 2, 3, 4. Ja, det er dejligt for Sally, for hun får pointene med hjem bagefter, ja, så kan hun fortsætte derhjemme. Det ser ud til, at hun kan lide dem. Ja, det er det. Og så skulle vi kunne gå direkte til Boss. Værsgo, siger vi til jer derude i tårnen. Tak, Poul, men først skal vi have Troels igennem. Pænt klædt i en grøn trøje. Fint. Og så er det Boss. Boss. Det var da egentlig noget besynderligt noget at kalde en hund. Jeg mener, jeg har en slagbordmaskine derhjemme med samme navn. Kom, Boss. Ja, heller end os. Tossemand. Toss er i hvert fald noget rundt herinde, synes jeg. Jeg kan ligesom ikke rigtig finde ud af, hvad den vil. Rødvild. Ensom. Bange. Kom, Boss. Kom, ikke mand. Ja, det var jo udgangen, der var der. En jævn præstation, synes jeg. Jeg synes også, Boss gjorde det godt. Den var selvfølgelig lidt længere, men da der var spisetid der, så synes jeg, de skal have lige meget. 4 til okay. Boss. Det kan jo ikke være mere lige. 4 til hver. Nu skal I kigge på jeres skærme, som er faldet ned i jeres bord, og I skal se billedet. Hvad forestiller dette billede? Prøv. Det er et sygdomsbillede, kan jeg tilføje. Og værsgo, Sally. Røde hunde. Det er selvfølgelig ja. Røde hunde. Ja, fremgår med al tydelighed. Og det får I 2 point for. Så nemt var det. 1, 2. Og her kommer Susanne, trillerne ind med... Ja, man kan ikke se det, men det er faktisk med 3 cocktailpølser.
som gemmer sig under 5 hundehoveder. Og værsgo, Daniel, og lad os se, hvad du kan præstere sammen med Sally. Der er boret nogle få huller, så Sally skulle kunne bruge næsen til. Ja, værsgo, der var den første, og, ja. Det giver selvfølgelig kødben her. Og en til. Ja. Se, det kalder jeg en hund med næse. Og så mangler du bare en, Daniel. En til, ja. Tre forsøg, og der er tre følelser. Ja, jeg skal ikke blande mig. Nej. To ud af tre, det var også flot. Det er også fint. Fint nok. Tak for hjælpen. Og Troels, du skal op og have fat i boss. Her kommer nemlig friske hoveder, friske cocktailpølser. Og lad os se, hvad en golden kan præstere med næsen. Nå. Ja. Nej. Jamen, det var da Troels, var det ikke? Men det giver et point alligevel, uanset hvem der finder den. Jo. Jo, men sandt. Hvordan ser du det, Troels? Et point. Kan vi få huset fuld, om jeg så må sige, der mangler lige den tredje? Nej. Okay, men det er så stadigvæk spændende at lige udmærket. Tak, Troels. Ja. Vi skal lige høre benspillingen, dommer. Ja, det jeg vil sige, at rød har 6 point, og blå har 8 point. Ja, det skal I ikke lade afskrække af rødt hold. Det kan I nå meget let. Nu kommer vores ejendommelige gensplejsning på skærmen. Tre raser, hvad er det for nogen? I skal ikke kunne dem alle tre, I får et ben per race. Og I må selv, om vi begynder fra hovedenden eller... Værsgo, Sally, kom så. Det er en mønne. Ja, en mønne, ved du hvad, det er lidt let, du slipper om med det. Er det ikke, dommer? Jo, det synes mønne, jeg, vi skal have det rigtigt. Det er så mange ting, ikke? En vi vil gerne have noget mere præcist. Det er præcis. En Grand Danois i hvert fald. En Grand Danois? Ja, det er korrekt. Og en irsk ulvehund. Det er også korrekt. Det er også korrekt, ja. Og så mangler vi den sidste. Tøj, eller vil lige ind? Okay. I må gerne komme ind. Ja, så lad os komme ind. Kom så. Du skal trykke. Det sidste, det er en greyhound. Ikke? Ja, det er. Ja. Godt. Der var så noget alligevel med. Ja. Det var godt. Ja. Og så er vi nået til præstationerne på agilitybanen, hvor jeg håber, at forbindelsen nu er i orden, så vi kan følge Sannys gennemløb uden forhindringer. Kan vi det? Nej, det kan vi ikke, Poul. Det ville vist være unfair over for de andre hunde. I agility skal man jo netop forse nogle forhindringer, og det gælder jo også for Sally her. Kom så, Sally. Hvad er det? Jeg kan fortælle dig, at jeg har stillet en portion lapskov, så 4 halve stykker smørbrød ind i posen, nu Sally var så sulten. Ja, så må vi håbe, at dommeren tager hensyn til det handicap, der her er påført Sally. Sally, kom så. Kom så med dig. Ah, det er godt. Nu skal vi se, om balancebommen her kan holde til den tunge, madfyldte hund. Ja, det er godt. Nej, det er godt. Kom. Ja, kom. Åh, oh, du er dygtig. Ja, det er godt. Åh, oh, det er godt. Ja. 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 Jo, vi er mange, der trives bedst ved at være godt for ette. Det skal der ingen. Flot, Sally. Kom så. Jeg ser her og snakker om det, så. Ja, det er godt. Kom. Tænd så. Ja, kom så. Ja, ah, det er godt. Kom. Ja, det er faktisk udmærket det her. Og det er jo ikke, når alt kommer til alt overvægt, der præger Sally Sellers hende gennemløb. Ja, det er godt. Kom. Nej, velbekomme. Ja, jeg synes, det var flot. Ja. Jeg synes, det var meget flot, ærligt talt. Og jeg mener, at Sally skal have 4 til. Ja, flot. 4? 1. Og så skulle vi måske lige tilføje, at hvis vi så meget, der slaskede under maven på hende, så var det, fordi hun havde valpe på det tidspunkt. Ikke? Hvor mange? Hun havde kun 6, ja. Ja, derhjemme. Ja. Og det var egentlig ret i betragtning af det ekstra flot, ikke? Ja. At hun gennemførte det.
Ja, og så skulle det nu være Boss, som ligger parat til at gå igennem agilitybanen. Værsgo. Ja, og lad os så håbe, at Boss klarer agilitybanen bedre end labyrinten. Ja. Yeah. Ja, lad os også håbe, at Jeanette klarer det her, uden at brække både arm og ben. Igen. Ja, igen. Hej, Boss. Altså, nu hvor Jeanette har opgivet at besejre forhindringen, så synes jeg, at det går udmærket. Jo. Her er ikke noget der. Jeg er lige ved at sige, det ruller sgu. Og publikum. Her er ude omkring. Ah, der er noget urolig tur der i slalomafdelingen. Skulle det ikke hellere forsøge sig med noget rodeo, den der? Altså, jeg er blevet oplyst, at der ikke er fisk i dammen. Nej, der er op på kanten. Sid, går da ikke på land, din torsk. Jamen, du kan da se. Hun ligger lige der. Nu for sent. Ja, indtil nu er det egentlig gået meget godt, men her omkring slangen, synes jeg. At Boss hellere ville lege, er nok må betegnes som lidt usikker i denne situation. Publikum, som sagt, er vel omkring. Og vi får nu det officielle tilskuertal. Seancen her bliver overvåget af ikke mindre end 8. Godt, synes jeg. 7. Alt taget i betragtning. 7, du. Der er lige en, der er gået derovre, og ved du hvad, jeg er ikke helt tryg ved ham, der gik ud i dag. Jeg går lige ud og ser, om jeg husker at låse min cykel, du. Det var en luskebuks, du. Øjvik! Og der fik vi så Boss på plads. Mit cykel er væk! For helvede, men det sagde vi jo. Ja. Det var bare lidt længere tid der igennem den der fine... Men jeg synes faktisk, at den skal have 4 også. Jamen, det er da flot. En gav min dommer. Harkul. Ja. 1, 2, 3. Ja, værsgo, Boss. I følger godt med. Nu skal vi sammen, eller først og fremmest holdene naturligvis, prøve at gætte, hvem der er den lykkelige ejer af den lille charmetrold, som Susanne nu sidder med. Jeg fortæller lidt om vedkommende, og jeg godt siger, at det er en dame, og I må endelig afbryde mig når som helst. I tror, I ved, hvem det er. Der er 3 kødben at tjene, 1 at tabe til modstanderen, hvis I skyder forbi. Ligesom menneskebørn har en alder, hvor de er helt uimodståelige, den vokser de fra, det kan jeg godt love. Sådan har jo også hundevalpe en alder, hvor de går lige ind, som man siger. Og det gælder altså også Emma, som sidder nede ved Susanne. Emma er i den allerbedste hundevalpealder, nemlig 8 uger. Gammel. Og hun afløser Sofie, som familien har haft gennem adskillige år, men som desværre i sommer måtte aflives på grund af alder 12 år. Mere end 12 år blev. Emma der skal nok blive passet godt på af sit menneske, for hun holder nemlig meget af hunde, og hun har altid selv haft hund, også dengang hun var barn. Men en blid hundemor, det er måske ikke lige, hvad folk vil tænke om hende, når hun optræder i medierne. For der er hun meget tit skarp og hård i replikken. Oprindeligt er hun uddannet på kontor i reklame- og forsikringsbranchen, og hun har i øvrigt også arbejdet som hjemmehjælper. Men den der forholdsvis anonyme tilværelse, den... Nå, det var tidligt. Pia Kjærsgaard. Hvor meget? Pia Kjærsgaard. Imponerende, det er Pia. Hvordan vidste du det? Ja, det er hjemmehjælper. Jeg er nødt til lige at høre, hvordan vidste du det? Det var hjemmehjælper. Ja, der kan man se. Du er berømt på at være hjemmehjælper, ja, og ikke politiker. Værsgo og sæt dig med Emma. Er det suttekluden, det her, Pia? Ja, det skal lige lidt tryghed med hjemmefra. Ja.
8 uger gammel. Ja. Men der er jo ikke noget, men hun er jo tryg, harmonisk, glad og lykkelig. Lidt træt måske. Dejlig lille hund, ja. Ja. Er I fløjet herovre? Ja. Ja, og du har fået lov at have hende med i kabinen, går du? Det mangler også bare hende. Ja. Sagde du med hende som ja. I sikkerhedsbælte? Ja, hun havde ikke noget på. Okay. Det gik fint. Ja, men den gamle hund, nu er jo et nyt hundeliv begyndt. Ja. Den gamle hund, Sofie, ikke? Ja. Det var svært at sige farvel. Det er meget svært. Det er en god ven, man har haft i mange år. Ja. Men sådan er livet jo. Ja, ja, men vi er jo ikke vant til, at man sådan afgør det. Så er det nu, ligesom at trykke på en knap. Det er jo det, men... Altså, når man er så heldig, at ens hund kan blive godt og vel 12 år og har haft det utroligt godt, så kan man ikke forlange meget mere. Nej. Var du der selv? Ja, så må man tage en afgørelse, hvor man synes, at nu ser hunden ud som om, at nu kunne den altså godt tænke sig at dø, simpelthen, ikke? Og så må man som menneske tage en afgørelse og give den en værdig død. Så man skal ikke trække den afgørelse for lang tid ud. Nej. Og så var der bare armen om den? Jeg sad med den hjemme, ja, hvor hunden afledede den, og... Jeg blev begravet ude i haven, ja. Så det var en værdig død, synes Men jeg. Det der med at være der er vigtigt, ikke? Det er den sidste vennetjeneste, man det kan synes gøre. Jeg. Det synes jeg. Jeg synes, det er hårdt, men det kender alle hundeejere, så det er det bare. Ja. Ja, til hundelivet. Ja. Ja, det er rigtigt. Desværre bliver de jo ikke så gamle i almindelighed i hvert fald. Som Nej, ikke er det ikke store hunde, men Nej. Men vi har været heldige. Okay. Pia, jeg fortalte, at du har haft hund hele dit liv. Ja. Hvor mange er det? Fire. Ja. Fire hunde. Alle sammen labrador? Nej, vi havde, som barn havde jeg en tysk korthår, en jagthund. Jeg gik engang ind på jagt sammen med min far. Gør du det i dag også? Nej, altså det gør jeg sammen ikke. Med din far? Nej, men det er en dejlig ting, må jeg sige. Dejligt at have en hund med. Mm. Og så har jeg haft en cocker spaniel, og en golden retriever, en labrador, gul labrador retriever, og nu Sibylle Sors. Ja. Nummer 5. Og hun er jo også en jagthund, men du har ikke planer om at tage jagt med? Nej, jeg tror det ikke. Vi trænger til sådan en hyggelig, rar familiehund, man kan tale med, som altid lytter og er glad, når man kommer hjem, ja. Uanset hvad. Altså sådan en god ven igen, ja. Det tror vi, hun bliver. Det får I hende, der ja, er overbevist om. Det tror jeg. Vi havde socialministeren Karin Jespersen siddende på, der hvor du nu sidder for, nogle af de tidligere quizzer. Og Karin fortalte, at hun ville arbejde for, at ældre, som skulle på plejehjem, skulle have lov at have deres dyr med, ja. Også deres hunde. Ja. I det omfang, det er umuligt. Ja. Hvad siger du til sådan noget? Jamen, jeg synes, det er en god idé, fordi jeg tror også, at det er godt for, ja, både for hunden, men også for det ældre menneske. Jeg synes, det kan mange gange virke sådan lidt, altså folk har noget at tage sig til, nogen at tale med, det tror jeg er meget vigtigt. Og derfor synes jeg, det er en god idé, at ældre mennesker, der er glade for dyr, at de får lov at tage deres hund med. Og egentlig har man jo set mange steder, at alle, der bor der, bliver glade for at have sådan et firebenet væsen. Ja. Hvad siger du til den, i hvert fald i byerne, meget udtalte ting, at man ikke må have hund i etageejendommen, for eksempel i boligbyggeri? Altså, man skal jo aldrig have en Grand Danois eller en stor hund i en etageejendom, men hvis man tænker sig om, så kan man da sagtens have en hund alle steder. Altså, det kræver en gensidig forståelse og en respekt, synes jeg, både over for hunden, men også over for dem, den skal færdes med. Og jeg synes, det er forkert, når man forbyder, at folk ikke må have deres husdyr. Fordi folk har godt af det, har folk godt af det, så har hunden også godt af det. Ja. Altså det er, at man bliver glad for hinanden. Ja, så det går du også ind for? Ja, det gør jeg helt sikkert. Okay, godt. Men hende der, hun er altså, ja, du har jo lige, hvornår har du fået hende? Ah, for en 3-4 dage siden. Og det vil sige, hun er ikke i stuerne, hva'? Ja, det er hun i hvert fald ikke. Nej. Og hun ved dårligt nok, at hun hedder Emma, Nej, måske. Nej, jeg synes, det er sådan noget med en 34 gange om dagen, jeg går til op. Ja. Ja, men altså, det er jo de ting, der følger med, og som hun bare skal lære. Og det gør hun, det er jeg helt sikker på. Okay. Nu skal du til i gang med det store arbejde, det er at dressere sådan en hund, og få hende til at blive en ordentlig ja. Voksen hund, ikke? Ja. Skal du gå på et dressurkurs og hvad sådan noget? Altså, jeg har overvejet det lidt. Jeg har ikke... respekt ja. Og så videre. Stort arbejde, men ja, det bliver spændende. Det gør det. Du skal have vores, jeg ved ikke engang, om hun er imellem her, vores hundebluse, men det kan du studere. Gå bare hjem i Fyn. Ja. Men hun må nok være hun der, fordi labradoren er jo en meget... En populær race. Ja, jeg tror, den er der et eller andet sted. Det finder du ud af. Godt, og jeg skal lige se, om jeg kan dokke en god pige. Det kunne Emma, godt det burde måske være en sulteplads. Emma? Ja, se nu. Ej, hvor er jeg stolt af det. Hun spytter den ikke ud, ikke? Nej. Hun, jeg tror, du grovheder. Altid.
Tak godt. Fordi I kom herind, Pia. Ja, og det hurtige blå hold, som vidste, at Pia havde været hjemmehjælper, har fået de tre. Vi har fået det, ja. Det er godt, så kan vi gå videre til B. Susanne om at komme trillende ind med aftens klub. Værsgo. Ja, ja, ja. Nej. Og jeg nåede ikke at få stillet spørgsmål i virkeligheden, rødt hold, så ved I jo ikke, hvad jeg vil spørge om. Vel? Det er jo ikke om, hvor mange der er. Der er 6 stykker. De er 8 uger gamle, og det vil sige, de er lige i salgsmålene, de kan sælges i kulissen bagefter, skal jeg sige til publikum. Men okay, kom så med det, fordi I ved jo godt, hvad jeg vil spørge om. Det er Newfoundland og Valpe. Det er Newfoundland og Valpe, ja. Og det skal I da have nogle point for. Og så skal vi jo øvrigt se moren, den stolte moder, der hedder Nuka. 1, 2, 3. Ej, hvor. Men nu må jeg erkende, at der er noget, jeg ikke ved, og det ved holdene måske heller ikke. Det er uden for konkurrence. Nuka er sort, og de er brune. Bliver de sorte? Altså, nu spørger jeg ud af min dybe uvidenhed. Nej, det tror jeg ikke. De bliver ved med at være brune. Ja. Det tror jeg. Ja. Det er der nok lidt usædvanligt, at en sort mor... Havde det nu været handen, så vil jeg sige, at der har været et sidespring. Men det kan der jo ikke være tale om der. En sort mor, der får 6 stykker. Det skyldes formentlig, at faren er brun. Det er hans arveanlæg, der slår igennem. Udmærket. Lad os lige høre, hvad vi når til i point. Rødt hold har 14 point. Og blå hold har 17 point. 14 og 17 til, og det var blåt hold. Det vil sige, at det er ret klart, hvem der vinder. Har vundet. Ja. Som jeg sagde i starten af det her program, her står jo ikke de store pengebeløb på spil. Det drejer sig om at lege med, og så drejer det sig også bogstaveligt talt om Eva Hast Nystads værhunde, som altid er parat til at dreje sig, eftersom vinden blæser, om som Susanne kommer med der. Den store... Og de holder evigt, fordi jeg er et eller andet metal, der ikke påvirkes af værlige. Og den lidt mindre til hold 2. Tillykke til begge parter. Og tak fordi I kom herind. Og på gensyn til nye hundefilter med Sine.